Du er der oppe ovenpå? Ja. Birdie, må jeg høre dig? Ja, da! Birdie! Ja! Ah, det er godt, Birdie. Men lå nu, I laver god stemning derude igen i dag, gutter. Få jer en fest ud af det, og giv os den opbakning, som I gjorde i Lemvig. Det er jo fantastisk. God kamp, Mange. Men ud og stå sammen, Mange, og have en god dag herude. Det er i kraft, det er fortjent, det her. Så lad os ud og slutte over det her. Kom op, Mange! Kom op, Mange! Kom nu, kæmpe for! Vi er begyndt at spille noget positivt fodbold. Vi mangler lige marginalerne i dag. Det var alt afgørende, men jeg synes alt i alt, at vi kraftigt med haft en fremragende 2019 sæson. Så jeg kommer lige rundt til det. Men tak for nu, gutter. Det har været en fornøjelse. Der er pølser til jer derude igen i dag. Og det er for pølser. Og der er min gamle ven. Det gør vi. Det er jul her. Det er de sidste 2 minutter, jeg tager i jeres liv. I hvert fald i et par sæsoner. Vi er snart i Silkeborg, og der står jeg af. Jeg vil gerne have lov til at takke jer alle sammen. Det har været en udsøgt fornøjelse at være i Bording de sidste 2 år. Jeg kommer sgu til at savne i hver især. Om man så er i Emil Engelbrecht, eller Bjerne, eller hvad fanden man er. Det har været en fornøjelse, og I har alle sammen et stort plads i mit hjerte. Jeg kommer til at savne jer, gutter. Tak for det. Vi ses. God fest i aften. Tak for nu, gutter! Jul, jeg skal lige have... Jul!